Bo, I har besluttet at stoppe samarbejdet med Ståle Solbakken. Hvad er baggrunden for den beslutning? For det første vil jeg gerne sige, at det har været en beslutning, som vi har gået og tænkt på øh, længe. Øh, fuld udviklingen, og synes det var rigtig, rigtig væsentligt, at vi gjorde vores fodarbejde så grundigt, som man nu engang kan. Øh, og øh, det skyldes jo også, at Ståle har haft en, en, en helt fantastisk øh, indflydelse på klubben både som person, men også resultatmæssigt igennem årene, så tænker man sig endnu mere om, øh, i stedet for hvis der havde været tale om en, en, en anden person, som måske ikke havde samme historik. Og det, som det er begrundet i, er, at de sportslige resultater i 2020 har hverken Ståle eller vi været tilfredse med. Øh, og når vi har øh, samlet set, vurderet, hvad der skulle til, så synes vi, den beslutning, som vi annoncerer i dag, det var den rigtige. Og hvordan er I nået frem til den konklusion? Der er jo en masse mellemregninger forbundet med det. Og når jeg står her i dag, så er det jo en utrolig speciel dag. Altså, det er både en vemodig dag at sige farvel til en, som jeg selv har arbejdet med i seks år tæt sammen med, og som har, som sagt har betydet utrolig meget for klubben, vores selvforståelse, fans osv. Og på den anden side er det jo også en dag, som er en forløsning, hvor man giver mulighed for, at nye kræfter kan komme til og øh, regne så regner vi med at det betyder at øh, vores resultatudvikling den bliver bedre end det vi har set i indgående år. Og rent timingsmæssigt lige efter transfervinduet her efter en sejr mod øh, New i, i søndags, hvorfor er det at I vælger at, at træffe den beslutning netop nu? Ved du hvad igen når man er, har sådan en en beslutningshorisont over en lang periode, øh, desværre har vores resultater jo ikke været gode i år. Øh, så det er jo ikke noget der lige er sket. Øh, vi har tænkt os længe om. Og som sagt, Ståles position i FC København var helt særlig, og den krævede derfor en helt særlig vurdering. Og når det kommer nu, jamen så er det fordi, at vi har egentlig kommet til konklusionen nu, og jeg har haft lejlighed til at drøfte det med Ståle. Og hvordan tog han det? Ståle er jo et professionelt menneske, som jeg holder meget af, vil jeg godt sige. Og vi har en god gensidig faglig respekt, og vi har også en personlig respekt for hinanden og hvordan han selv har taget det, det synes jeg han selv skal svare på. Da jeg trods alt en mand der har stået i spidsen for FC København i hvad bliver det, knap 13 år, det tænker jeg alt i alt, det må have selvfølgelig været en stor beslutning, men vel også en svær beslutning. Meget svær. og der er jo altid fordele og ulemper forbundet med med her i livet. Men jeg synes ikke at vi kunne snakke os ud af i sidste ende resultatudviklingen er ikke FC København værdig, og det har ståler også selv sagt både til mig og til, til pressen. Så det har vi jo været fuldstændig enige om. Men så kommer spørgsmålet jo, hvad, hvad gør man så? Og der er det jo sidste ende vores samlede vurdering, at, at det at gå ind nu og stoppe samarbejdet, det tror vi på er det bedste, vi kan gøre for FC København med henblik på at ændre resultatudviklingen hurtigst muligt men det er også en mand der har fyldt utrolig meget, og nærmest været synonym med klubben med både indertil og, og til. Hvad er det for en, en arv som, som, som nu skal løftes? Jamen det er jo altid en tung arv, men alting er på godt og ondt, og vi har jo også tit fået stillet spørgsmål om Ståle var for magtfuld og så videre. Og jeg har altså haft en holdning til det at organisationer er jo bygget op omkring individer. Og, og når Ståle har har været så stærk en person han har været, jamen så det at være manager, det var naturligt i hans øh, for ham og for os at bruge ham til det det er ikke nødvendigvis det samme som, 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 det, vi vil gøre i fremtiden. Det vil vi give os uh, god tid til at, at sondere, hvordan vi vil strukturere det, og hvad det er for nogle individer, vi skal have ind. Og på den korte bane er det i hvert fald to spillere, der har spillet utrolig mange kampe for, for klubben her, som skal stå i spidsen for det her sportslige setup. William Kvist og, og Hjalte Nørregård. Hvad er baggrunden for, at de får ansvaret? Jamen altså for det første vil jeg godt sige, at det kunne aldrig os ind, når vi har så god en relation til Ståle, at vi vil gå ud i markedet før, at vi havde en afklaring med Ståle sammen. Så alene af den grund var der ikke nogen option for os og hvad hedder det, at gå ind og, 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 og præsentere en ny cheftræner i dag. Det var det simpelthen ikke. Altså, det vil vi reservere os tid til at gøre. Og det er jo ikke fordi, vi ikke løbende får henvendelser. Vi er jo en attraktiv klub, så vi har fået mange henvendelser, men sådan arbejder vi ikke. Det andet er, at vi er en stor klub, og det gør, at heldigvis er materialet til, at man kan gå ind og lave en interimorganisation. Og vi har en rigtig god mavefornemmelse af, af, af William Kvist, øh, som, som jo ikke kræver nogen yderligere præsentationer og alt, hvad han står for, og sidder i vores bestyrelse, sammen med, med Hjalte og det øvrige team. Det føler vi os meget komfortabelt med som en, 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 en midlertidig løsning. Og så må vi se, hvor længe det varer. Nu går arbejdet i gang med dels at sikre, at, at vi får point i Superligaen, men samtidig også, at vi kigger os om og finder ud af, hvordan skal den fremtidige organisering og ledelse se ud af fodboldklubben. Og det giver vi os god tid til. Og hvor lang tid er det? Det kan jeg ikke svare dig på. Men hvad er det for en proces, i hvert fald nogle sonderinger, I skal have i gang med sideløbende med, at på den korte bane skal vi gerne vinde om søndagen? Jamen det er jo, at man begynder at, at kigge sig om i, i, i verden, øh, og øh, vi vil sikkert også få yderligere mange henvendelser i forhold til det, vi plejer at få. Så jeg er meget fortrøstningsfuld om, at, øh, at, vi skal nok finde en, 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 god langsigtet løsning for FC København, og jeg er også meget fortrøstningsfuld om, at den midlertidige organisation kan løfte den opgave. Hvis du skal sætte nogle ord på, på Ståles arv her i klubben, den er, kan man jo sige, rigtig, rigtig mange øh, ord om, der er skrevet bøger om det og så videre. Hvis du selv skal, skal putte nogle ord på det, hvordan vil du så beskrive det? Jamen, han, han er jo i en helt liga for sig selv, og hans betydning for FC København er uomtvistelig. Men han har jo også selv sagt, hvilket jeg er meget enig med ham i, at klubben går altså forud for, for individuel hensyn. Og det er jo det, vi har taget konsekvensen af nu. Så det har været en epoke, som han kan se tilbage på med en ekstrem stolthed, og vi kan sammen. Men det er også en epoke, som vi vurderer ikke skulle fortsætte. Og hvis du her til sidst ligesom skal opsummere situationen i klubben netop nu, med alt det, der er sket både sportsligt, men især også økonomisk her i 2020. Hvordan må du så beskrive det? Jamen altså, Jeg vil sige, at vi har jo været hårdt ramt af covid-19. Og ved du hvad, det kan vi jo ikke gøre for. Altså, det er ramt alle andre underholdningsindustrier. Vi er jo ikke bare en fodboldklub, så derfor er vi ramt i et andet omfang. Altså, La Landia, som vi ejer, plejer at være en fantastisk bidragende aktivitet, vi har, parken osv. Men når alt stort set har været lukket i perioder, eller, eller, eller i hvert fald kører på, på, stærkt reduceret kraft, jamen så, så taber vi jo mange penge på det. Altså, der er vi jo ikke anderledes stillet end Tivoli eller Legoland og alt muligt andet. Så der, hvor vores forretningsmodel under øh, sædvanlige vilkår er meget robust og meget stærk, øh, til forskel for dem, der alene driver en fodboldklub, jamen, så har vi ramt øh, rigtig, rigtig hårdt af, af covid-19. Og øh, det er da frygtelig ærgerligt. Øh, men, men, men det er jo en præmis, øh, som vi ikke rigtig kan gøre så meget andet end at prøve at få det bedste ud af. Og folk derhjemme tænker så, at de håber det bedste, men omvendt, som du også selv siger, frygter det værste. Hvad kan du sige til, til fans af dem, der sidder på en dag som i dag og, og er lidt bekymret? Bekymret over hvad? Jeg ja, over fremtidsudsigterne, som du siger, både sportsligt og økonomisk. Jamen altså, øh, man kan jo bekymre sig om alt. Øh, og det er klart, jeg kan jo ikke spå om, hvordan covid-19 kommer til at gå. Og jeg kan jo heller ikke spå om, hvordan øh, hvad hedder det, den sportslige udvikling vil være. Jeg kan bare sige, at vi arbejder meget professionelt med ting. Og jeg synes også, det, vi annoncerer i dag, er et udtryk for, at vi ikke bare sidder om på bagsædet og venter på øh, en eller anden udvikling. Men, men vi tør faktisk at tage et ansvar. Vi tænker os bare rigtig, rigtig, rigtig godt om fordi det er en stor beslutning, men så er vi til gengæld heller ikke bange for at tage det ansvar. Og så glæder jeg mig i øvrigt, når vi snakker COVID-19, til at der kommer en vaccine. Det er ikke kun os, det er alle i oplevelsesøkonomi, der glæder sig til det.